Robotter har brug for etik, men hvilken? De fleste vil nok være enige i udsagnet, robotter har brug for etik. Men når det handler om hvilken etik, så stikker folks holdninger i mange retninger. Og jeg tror, at man vil kunne diskutere det her i generationer. Skal robotter kunne tilegne sig en titel på lige fod med mennesker? Og skal de have menneskerettigheder for at beskytte deres egen art? Mit svar det vil være nej. Jeg synes, robotter skal forblive robotter. De er skabt af mennesker, og de skal ødelægges af mennesker. Jeg har svært ved den her tanke om en masse menneskerobotter i Danmark, fordi vi er ikke engang villige til at tage imod flygtninge verden over. Selvom vi mangler unge til at skabe vækst, fordi danskere føder for få børn. Og den eneste grund til, at vi ikke tager imod flygtninge, det er fordi de ikke er identiske med os selv. De har en anden kultur. Men hvilken kultur har robotter for, at de kan passe ind i samfundet? Er de neutrale? Og hvis en robot blev produceret i Kina, vil den så få kulturelle problemer, eller ligefrem ikke være velkommen eller accepteret i Danmark? Hvis man slår robotter op på nettet, så findes der faktisk et etisk råd. Og ordet robot, det stammer fra det tjekkiske robota, og det betyder faktisk slavearbejde. Og det vil jeg også bare lade være en af mine argumenter for, at de ikke skal have rettigheder som mennesker. Hvis robotter de skal agere etisk, så vil de blive udsat for nogle af de samme overvejelser som os mennesker. Og vi har et eksempel her. Vi har en meget berømt case, der hedder trolleyproblem. Det handler om et løbsk tog, der er på vej til at køre 5 personer over. Men hvis du eller robotten skifter spor, så vil kun én person blive ramt. Og ligesom, hvad er det etisk rigtigt at gøre? Er det at gøre ingenting? Eller er det at handle bevidst og dermed slå et menneske ihjel? I de fleste tilfælde så vil folk svare, at det mest rigtige det var at skifte spor til toget og dermed slå den ene person ihjel. Fordi at så undgik du, at der var flest mennesker, der blev dræbt. Men man kan også stille op på en anden måde, fordi hvad hvis man nu havde en personlig relation til den ene mand, der lå dernede, og ikke kendte de 5 andre? Hvad vil man så gøre? Eller hvis du stod og så på et tog, der var ved at køre 5 andre mennesker over, og du stod op fra en bro af, og ved siden af dig, der stod der en rigtig tyk mand. Og hvis vi nu opstiller situationen sådan her, ligesom den anden, du kan handle bevidst og redde de 5 personer, men det du skal gøre, det er at skubbe den her tykke mand ned foran toget, så han stopper toget og redder de 5 personer. Så får folk lige pludselig et helt andet syn på 2 cases, der ligner fuldstændig hinanden. Det er en bevidst handling for at redde nogle andre. Vi kan også tage et eksempel med en børnehave, der er ved at krydse vejen, og du kører i en robotstyret bil, og den lige pludselig går løbsk. Du kan vælge at køre op på fortovet, og så rammer du ind i en lygtepæl og slår dig selv ihjel, eller du kan køre hele den her børnehave ned. Det er nogle rigtig svære problemstillinger, og folk er meget uenige om dem. Så spørgsmålet er egentlig, er det overhovedet muligt at træffe et etisk korrekt valg? Hvis man skal udvikle den her kunstig intelligens, så skal man sørge for, at mennesker de er beskyttet. Og det gør man ved at give robotten et etisk kompas. Så spørgsmålet bare om niveauet skal være højere for robotten, end det der gælder for menneskerne. Det er bare ikke helt enkelt at opstille de her etiske principper, som skal kodes ind i en robot. For hvad skal den grundlæggende rette sig efter? Skal den redde et enkelt menneske? Eller skal den handle ud fra et overordnet hensyn til hele menneskeheden? Og derved som før redde hele børnehaven frem for chaufføren, der sad bagved. Der er blevet opstillet nogle robotlove, og dem har jeg sat op for jer her, og de lyder følgende. 1. En robot må ikke skade et menneske, eller gennem undladelse af handling tillade et menneske at komme til skade. 2. En robot skal adlyde ordre givet af mennesker, undtagen når sådan ordre strider imod den første lov.
3. 2, 3. En robot skal sikre sin egen overlevelse, så længe det ikke strider mod den første eller den anden lov. Og her er den kilde, jeg har angivet fra det her lov af. Fremtidens robotter de baserer sig på neutrale netværk, og robotterne de bliver løbende bedre til sin opgave, fordi de hele tiden indsamler data. Og vi har et eksempel fra sidste år, hvor Microsoft lancerede chatrobotten Tay på Twitter. Og så efter nogle få timer, så begyndte Tay at sende tweets ud med racistiske og sexistiske indhold. Og efter 16 timer på nettet, så blev den altså lukket ned, fordi at robotten var simpelthen begyndt at tilegne sig et sprog, som den blev mødt med på Twitter. De forskere, der er i gang med at udvikle robotter, de er godt klar over, at hvis robotter de skal være etiske, så er det nødvendigt, at man har nogle faste regler og et neutralt netværk. Og der kommer vi tilbage til alle de her cases med børnehaven, og hvis vi tager en ny case, så er det er for eksempel ikke i orden, hvis en lægerobot skærer en patient i 5 stykker for at redde 5 andre patienter. Så det er svært at stille nogle faste regler for robotter, når vi som mennesker ikke engang er enige om, hvad de faste regler skal indeholde, fordi vi hver især har et forskelligt syn på det. Men der er en ting, der ligesom går igen, det er, at der ikke er nogen tvivl om, at man bliver nødt til at være mere forsigtig og stille større krav til robotter, end man gør til os dødelige mennesker. Her som det sidste, så har jeg fundet et uddrag fra en udtalelse, som Stephen Hawking har sagt. Og det handler om, at han tror ikke nødvendigvis, at udviklingen af den her kunstig intelligens er god. Fordi når de først får evnen til at videreudvikle sig selv, så kan man ikke være sikker på, at deres mål er de samme som vores. Og det kan godt blive farligt for os, fordi at robotter kan lige pludselig blive vores største konkurrent. Det kan blive alt fra ting, der kan kurere os, ting, der kan gøre os næsten udødelige, men det kan også godt være de ting, der bare gør alt for at udrydde os. Så vi er nødt til at sikre os, at der ligesom er sikkerhed omkring det her, før det bliver lanceret.